Det bliver en generator for bydelen, altså en slags urban generator, et begreb, man opererer med i Europa i dag, hvor man kan gå ind og ligesom hjælpe hele den lokale kulturelle mangfoldighed til også altså give det sådan et skud, et spark bag i, ikke? At man ikke bare render panden mod en mur og ikke har nogen penge til noget som helst. Der kan man komme ind og både mentalt, men måske også i sidste ende fysisk, økonomisk, give det støtte, der skal til, for at det bliver helt fantastisk. Det er i mødet, og det er igennem vores konflikter, og det er igennem vores fester, at vi udvikler os. Det er at fejre noget sammen, det er at have et sted, hvor vi kan mødes og diskutere det, vi er uenige om. Det er det, der giver en udvikling til et område som det her. Det er nødvendigheden af 2200X. Det, der altid er en udfordring sådan et sted, det er, at det bliver et sted, hvor man gerne vil møde på tværs. Det er et spørgsmål om at gå tilbage til nogle af de der basisrødder, der hedder at tænke lokalt og handle globalt. En gang i fremtiden på Nørrebro, vi kunne sige i år 2020, der ligger der et hus her, som er noget ganske, ganske særligt. Det er et hus, som alle, ikke bare her på Nørrebro, men alle i hele Danmark kender noget til. 2200X er placeret her, fordi at det er det sidste område i København, som ikke på en eller anden måde er blevet friseret eller renoveret eller pussenusset op eller gjort rart. Her er der alt. Både fra den rigtig, rigtig gode folkelige stemning til noget, som har enormt meget kant. Nødvendigheden af 2200X er, at man giver rum til folk, som vil udfolde sig på en måde, som måske ikke lige falder ind i de gængse rammer. Udfordringen på 2200X i fremtiden er, at man bliver ved med at fastholde nogle mennesker i huset, som er med på at give huset den fornødne fremdrift, der skal til, for at man følger med. Og at der ikke på noget tidspunkt bliver sagt, når man træder ind ad døren og har en god idé, jamen det har vi prøvet. Det er et projekt, der tør udfordre al vanetænkning, komme fordomme og middelmådighed i forkøbet, ved at debattere, diskutere, ved at tage emner op, som der kan være kontroversielle. Det er at være dagsordensættende. Jeg er sikker på, at Nørrebro får masser af selvtillid til at kunne udføre og vokse med den her sådan opgave. Vi får, tror jeg, sat nogle nye normer for, hvad kultur er. Det er ikke kun sang og pettirør og tegning. Det er altså også idræt. Det er også det sociale. Det er vigtigt for Nørrebro, men det er vigtigt for København. Og jeg vil tage så store ord i min mund og sige, at det er også vigtigt for Danmark. Altså det er et slags krydsningspunkt i byen, som er nyt, og som giver nye besøgende på stedet her, og lukker stedet op for hele København. Samtidig med, at der på det her sted er en kulturel mangfoldighed og en etnisk mangfoldighed, og det er sport og musik og politik ikke mindst. Hele det der liv altså, skal nu udtrykkes i et hus, som ligger på et meget vitalt sted i København, et meget synligt sted, et sted livet leves måske lidt på trods, men også i en positiv ånd. Altså lige præcis her kan man sige, der dannes det fremtidige København, altså den mangfoldige by.